Nu er vi der. Hvad er du så? Du var mørk, fuldstændig mørkhåret, da vi... Ja, men det var også farvet jo. Ja. Er du klar, Søren? Jeg er klar. Vi filmer nu. Vi skal lave noget mere sjovt end det der, fordi det er vanvittigt kedeligt. Så er det et billede? Nej, jeg filmer dig. Mens du smider. Ja, så lad os det. Og så på den ikke punkterer. Så du skal nu skal sige madklub med bold. Og man kan også gøre sådan her. Og vi præsenterer madklub Nummebold. Har du det? Har du det? Madklub Nummebold. Det fik du så ikke med. Det er lige til hjemmevideo. Er du okay, Søren? Det er rent jackass, det der. Så sætter vi lige tilbage igen. Det var Kasper Risgaard, der skudte 2-0. Så kan du godt slukke, nu skal vi have det. Det kunne man heller ikke finde ud af.